Glædelig påske. Jesus er opstanden. Han er virkelig opstanden. Ja, der kommer et mærkeligt billede her på lærredet. Kan stille sig, hvad det er for noget her. Er det en fuld måned? Det kan godt være, hvis jeg sætter næste billede, at I vil så gætte, hvad det er for noget. Det skulle være graven med stenen, som er rullet. Og her ser man en grav, som er tom. Et tomt hul. Den anden slide, vi så, det var ind fra graven. Der var mørkt, men så ser vi en åbning. Vidunderligt. Langfredag, der hentede jeg min campingvogn i en lade. Laden var åbnet. Lignede lidt det her. Det var måske lidt mere firkantet hul. Og da jeg var inde i laden og havde koblet min campingvogn, så det sådan ud. Så skulle man ud med den. Og det er derinde, at koblingen sker. Der hvor hastighederne de er på 0. Der er hvor bilen den har ingen fart. Og der hvor campingvognen har ingen fart. At tingene kobles på. Og så kan det køre ud af til. I den retning hvor bilerne kører. Og sådan er det også med os mennesker. Gud han møder os der hvor vi har hastigheden 0. Og han drøner ned i hastigheden også. Hans hastighed går helt til 0. Han er den almægtige Gud. Og han blev til menneske. Han vandrede blandt mennesker. Men han led korsets død. Nogle lidelser, tror jeg, som ingen mennesker vil kunne lide. Men han gjorde det for at møde os ind, der hvor vi var, ind i vores lidelse. Og så der, når vi opgiver vort eget liv, og selv ville køre tingene, hvorhen vi vil, så kan vi koble os på Jesus. Og derfra bliver vi ikke en bil længere, bliver vi en campingvogn. Vi lader os lede der, hvor Herren vil have os. Nu er min campingvogn koblet fra, så der stopper illustrationen. Men vi forbliver koblet på Jesus. Og mærker man nogle gange, at vi er koblet fra, så er der muligheden for at koble på. Fordi Jesu kors og hans død, den er tidløs. Det var en begivenhed, der skete for 2000 år siden. Men dens virke er tidløs. Den er virksom i dag. Påkalder du Jesu navn, så kan du koble dig på Jesus. Og Jesus vil føre dig ud. Han vil føre dig et vidunderligt sted. Han kender stedet. Ha' tillid til ham. Jesus er opstanden. Virkelig opstanden. Der er ligesom 2 dele i den her sætning, som kristenheden har sagt adskillige gange. Den ene del, det er, Jesus er opstanden. Den anden del, det er, han er virkelig opstanden. Der er en bevidsthed.
Der er en åbenbaring, som er i det andet udtryk, som måske ikke sådan lige findes i det første udtryk. Og det er det, som jeg vil invitere jer, at vi kigger lidt på. Og vi vil se på den væltede sten. En lille detalje af Jesu opstandelse, men som kan måske hjælpe os også at se, hvad der sker. Den første del, Jesus er opstanden. Og jeg vil læse beretningen i Markus evangeliet, kapitel 16 og de første 8 vers. Da sabbaten var forbi, købte Maria Magdalene og Maria, Jakobs mor og Salome, vellugtende salver for at gå ud og salve ham. Meget tidligt om morgenen, den første dag i ugen, kommer de til graven. Og solen var stået op. Og de sagde til hinanden, hvem skal vi få til at vælte stenen fra indgangen til graven? Men da de så derhen, opdagede de, at stenen var væltet fra. For den var meget stor. Og da de kom ind i graven, så de en ung mand i hvide klæder sidde i den højre side, og de blev forfærdede. Men han sagde til dem, vær ikke forfærdede. I søger efter Jesus fra Nazareth, den korsfæstede. Han er opstået. Han er ikke her. Se, der er stedet, hvor de lagde ham. Men gå hen og sig til hans disciple og til Peter, at han går i forvejen for jer i Galilea. Der skal I se ham, som han har sagt til jer. Og de gik ud og flygtede fra graven, for de var rystede og ude af sig selv. De sagde ikke noget til nogen, for de var bange. I Jesu opstandelse, der virker Gud. Det er ikke nogen menneskevirke. Det er ikke nogen andre myndigheder end Gud, der virker suverænt der. Men når han virker, så giver han også et tegn. Han giver det et synligt tegn. Noget, man kan forholde sig til. Og det giver han til menneskeheden. Og når vi tænker på Jesu opstandelse, så er det ofte et symbol, der kommer frem. Stenene var væltet borte. Graven var tom. Man kan stille sig spørgsmålet, hvorfor stenen var væltet borte? Var det for, at Jesus kunne komme ud? Jeg tror næppe, det var derfor. Jesus som opstandende, han gik igennem husene og aflåste døre. En sten, det var ikke nogen hindring for ham. Men hvorfor var den så rullet fra, den her sten? Det var et tegn, at Gud havde virket dem. Og det var ikke nogen mennesker, som havde rullet den her sten bort. Beretningerne fortæller, som vi har dem i evangelierne, at soldaterne stod vagt der, at stenene var forsejlede. Men der skete noget guddommeligt. Der skete en jordrystelse, og så steg der en lysets engel ned, som væltede den her sten bort. Altså de her engle, som er udsendte af Gud på Guds befaling. Altså Gud, der giver det her tegn for os. Og det gør en forskel. Og priske Gud for de her tegn, fordi det er åbenbaring for os. Det her, det er fuld af tegn. Vi kan læse tingene 2000 år senere. De er beskrevet, og de er som tegn for os. Som her
Opstandelsen som en sten, som er rullet bort, så vi kan forholde os til det. Jesus er opstanden, fordi stenene var rullet bort. Symbol på, at han var opstanden. Og i Johannes kapitel 20, efter beretningen af opstandelsen, efter han har talt til disciplene, så skriver Johannes: men dette er skrevet for, at I skal tro, at Jesus Kristus er Guds søn, og for at I, når I tror, skal have liv i hans navn. Dette er skrevet. Det er den her åbenbaring, som Gud har givet os, som vi også har her på skrift. Pris gik ud for denne væltede sten ved opstandelsens dagen. Og tak, Jesus, for den væltede sten, så verden kan se din tomme grav. Og det kan godt være, at du har den overbevisning, at Jesus er opstanden. Men er Jesus virkelig opstanden? Og der vil vi læse i Markus 16, de følgende vers 9-8. Da Jesus var opstået tidlig om morgenen, den første dag i ugen, viste han sig først for Maria Magdalene, som han havde drevet 7 dæmoner ud af. Hun gik hen og fortalte det til dem, som havde været sammen med ham, og som nu klagede og græd. Men da de hørte, at han levede, og at hun havde set ham, troede de ikke på det. Med understregning troede de ikke på det. Derefter viste han sig i en anden skikkelse for 2 af dem, mens de var på vej ud på landet. De gik også hen og fortalte det til de andre, men heller ikke dem ville de tro. Med understregning, men heller ikke dem ville de tro. Altså den her lukkede, den her åbne grav, hvor stenene blev rullet bort, det her tegn, er ikke nok. Og vi ser, beretningerne fortæller det, at først når de ser Jesus, så sker der noget hos dem. Og vi ser for eksempel, jeg vil bare lige nævne det, sådan i forbifartene, Maria, da hun kom til graven. Og stenen var væltet bort. Hun var fortvivlet. Og hun så en mand der ude, og hun sagde til ham, fordi hun troede, det var gartneren: er det dig, som har taget Jesu Kristi lig? Og så siger denne mand til hende: Maria. Og så går det op for hende. Det er som om det er en sten i hendes hjerte, som står i vejen. Og når Jesus kalder bare på hende og siger Maria, så bliver den her sten, der er noget, der vil rulles fra hendes hjertes forstand. Og hun siger Rabboni, mester, herre. Og vi har også de 2, som vandrer med Jesus, og de ved det endnu ikke, og de er på vej til Emmaus. Og der, når Jesus bryder brødet, så siges det, at deres øjne åbnedes, men så forsvandt Jesus fra deres syne. Men der var et andet syn, et indre syn, som de så. Og det blev til overbevisning. Jesus er i virkelighed opstanden. Og vi har dem også, de 11, disciple, som er bag låste døre. De troede ikke på kvinderne.
De troede ikke på de to medvandrere der på Emmausvejen, da de fortalte, at Jesus var opstået. Men når Jesus gik ind i deres aflåste rum, der blev de helt fortvivlet. De troede, det var et spøgelse. Men så siger han til dem, giv mig noget at spise. Og der åbnede deres øjne. Der kunne de se, fordi et spøgelse spiser ikke. Der blev det indlysende for dem. Der blev der fjernet en indre sten i deres hjerte, så de kunne se Guds lys. Og Thomas, han havde endnu lidt mere svært ved det. Hvor Jesus måtte åbenbare det på en anden måde. At han ikke var et spøgelse. Sæt din finger her på min side. Sæt din finger her i de her navlemærker. Og lige pludselig så bryder Thomas der, min Herre og min Gud. En sten fra hans hjerte blev flyttet, så han kunne se Jesus. Og Jesus sagde til Thomas i Johannes 20, vers 28 og 29, du tror, fordi du har set mig. Salig er de, som har set mig, og dog tror. Nu er Jesus taget op til himlen. Vi har ikke de samme muligheder, som disciplene havde. Vi læste der i indledningsord af ord, som i 1. Korintherbrevet, Paulus siger, at Jesus blev set af 500 mennesker på en gang, før han blev taget op til himlen. Men de her muligheder har vi ikke længere. Men Jesus han siger i Johannes 16, 7-8, det er bedst for jer, at jeg går bort, fordi så vil talsmanden komme, den anden talsmand, Helligånden. Og når han kommer, sandhedens ånd, skal han vejlede jer til hele sandheden. Og på den måde mangfoldiggør Guds åbenbaring sig til masse mennesker. Og man regner i vore dage, at 2 milliarder ud af de over 6 milliarder, vi er her på jorden, har tro på Jesus. Tænk det. Takket være Helligånden. Men ikke kun det. Helligånden arbejder med det vidnesbyrd, som er givet os. Han arbejder med budskabet, med evangeliet, som er blevet skrevet. Vidner, som har skrevet deres budskab. Med det her arbejder Helligånden. Og Helligånden bruger nogle vidner, ligesom dig og mig, som ikke kun siger, at Jesus er opstanden, men som siger, han er virkelig opstanden. Og kan I mærke de der 2 sætninger der? Er Jesus opstanden? Eller er han virkelig opstanden? Det er den her udfordring, vi får her. Og jeg vil gerne give til jer her til morgen, at koble jer på det her, at han er virkelig opstandende. Men det her, det kan ikke forstås med forstanden. Det må erfares. Og det erfares, når vi kobler os på Jesus, ligesom campingvognen, der bliver koblet på bilen. Vi kobler os på Jesus, og han fører os ud i en frihed, hvor vi virkelig mærker hans opstandelse, at det bliver en del af os.
Det er ikke kun hans opstandelse, men det er vores opstandelse. Og med den bevidsthed og den her erfaring, så går vi ud og fortæller, hvor Helligånden fører os i det her tilstand, hvor vi går ud og fortæller det til andre, og vi kan slet ikke lade være. Og jeg vil gerne læse Markus 16, de følgende vers endnu, vers 14 til 17. Det sidst viste han sig til de 11, mens han sad til bords, og han bebrejdede dem deres vantro og hårdhjertethed, fordi de ikke havde troet dem, der havde set ham efter hans opstandelse. Men så gik der nogle dage, og så sagde han til dem, gå ud i al verden og prædik evangeliet for hele skabningen. Den, der tror og bliver døbt, skal frelses, men den, der ikke tror, skal dømmes. Og disse tegn skal følge dem, der tror. I mit navn skal de uddrive dæmoner. De skal tale med nye tunger. Og videre, de skal lægge hænderne på de syge, og de skal blive raske. Ved I hvad? Det her, det er virkelig, at Jesus, han er opstanden. Han er virkelig opstanden. Og Jesus sendte hans disciple, og han sender os nu med Helligåndens kraft, med de samme muligheder. Må Guds kirke også blive fyldt med den her opstandelseskraft, som Helligånden meddeler os, så vi også kan lægge hænder på de syge, så vi også kan uddrive dæmoner, så vi kan tale i nye tunger, så vi kan tale Guds sprog. I Johannes 11, 25, der siger Jesus til Martha foran Lazarus' grav, han er død. Jeg er opstandelsen og livet. Den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Til dig, som ikke har set Guds lys i dit indre, som ikke har set lyset fra Guds rige. Gud væltede stenene, hans sten fra hans grav, og han vil også vælte din sten, så at du kan se Guds rige. Men du må påkalde hans navn, du må koble dig på ham, og han vil føre dig ind i hans vidunderlige rige. Du vil kunne se på en helt ny måde nogle ting, som du aldrig har set. Du vil se nogle andre værdier. Du havde en skala måske fra 1 til 10, og du kørte efter 7, 8, 9, 10 værdierne i dit liv. Men nu giver han dig en skala måske på op til 100, og det er 70, 80, 100 værdier, han vil give dig. Du vil have nogle helt nye værdier, og han vil lede dig ved hans ånd ind i hans rige. Du må påkalde hans navn, og når det er svært i dit liv, så er det måske der, du bedst kan påkalde hans navn. Når du er i dit mørke, fordi Jesus selv har været i mørket, for at du kunne påkalde ham i dit mørke, så vil du mærke, at han vil drive på dig. I den åbning, han skaber i dig, så lyset vil komme og skinne i dig på en vidunderlig måde. Til dig, som er bundet med depression, angst, frygt, tvangstanker. Gud, han væltede sin egen sten, og han vil vælte også dine sten, så din sjæl må komme ud i frihed.
påkalde hans navn. Koble dig på Jesus. Det kan godt være, at du har kendt, og du kender til Guds rige, og at du er blevet ført. Måske det er Herren, der har ført dig igennem en tunnel. Hold fast i Jesu navn. Han vil føre dig igennem, og du vil komme i frihed igen. Det har han lovet. Vær trygt. Se kun på koblingsstedet. Og hvis du ikke kan overskue så meget, fokuser bare på hans navn. Bekende hans navn. Og han vil føre dig videre ud i friheden. Til dig, som er oppe i årene, hvis liv er ved at ebbe ud. Gud væltede Jesu stenen fra graven. For at du kan vide, at du en dag vil modtage også at komme i det himmelske, i den salige herlighed. Bevar troen. Læg dit håb ind på Jesus. Du vil opleve nogle vidunderlige ting ske, som vi andre er måske lidt længere fra at opleve. Jeg er opstandelsen og livet. Den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Og enhver, som lever og tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Lad os bede. Jesus Kristus, vi takker dig for din store kærlighed. Som dig, som din far, som Helligånden, som du var i besiddelse af. I er kærligheden selv. Tak, at du er Guds udtrykte kærlighed. Tak, du kom til vores jord. Tak, at du lod dig føde. Tak, at du var menneskerne blandt menneskerne. Tak, at du led på korset, for at vi kunne koble os på dig. Og tak, at du brød dødens magt. Tak, at du åbenbarer dig for vidner, som har nedskrevet tingene i det skrevne ord af evangelien. Tak for bevarelse af evangeliet igennem tiderne, som har været til åbenbaring til generationer efter generationer. Vi takker dig for, at du er steget op til himlen og siddende ved Guds faders højre hånd over forbereder pladser, boliger til os. Tak, at du vil befolke himlen. Tak, at din Helligånd er udgyttet på jorden her, til at åbenbare og til at vælte den indre sten, som står over for hver et eneste menneske her. Vi beder dig om den indre åbenbarelse og Helligåndens susen og blæst her, også i vores Danmark her. Vi beder dig for dem, som er på flygtningelejre også ind i vort land her. Tak, at du ser deres nød her. Tak, at de kan påkalde dit navn her. Tak, at du vil føre dem ud i en vidunderlig frihed her. Tak, at du har en banet vej for dem her. Tak, at i deres trængsel og nød også ind i de steder, hvor de er væk fra deres familier og bekendte, så åbenbarer du dig, og du lyser deres hjem her, og du glæder dem og fylder dem med et usigeligt håb her. Tak, at du gør det for dem her. Og vi beder dig for menigheden her. Vi beder dig om, at din Helligånds blæst må udruste dit folk, så at de må gå med et budskab, som er så levende, som de ikke kan lade være med at fortælle
til andre i den omgangskreds, som du har lagt hver enkelt af os, Herre. Tiden er kort, Herre, indtil du kommer igen, og vi beder dig om en nådes tid, som vi må gå på ny, med nye muligheder, med ny overbevisning, forstærket overbevisning, Herre. I Jesu navn. Tak for denne glædesdag, en påsken, hvor vi fejrer din opstandelse. Vidunderligt håb, Herre. Amen. Gud velsigne jer.